Så har vi forhandling 8. Det er en rimelig snæver forhandling efter, hvad den hedder, 7'eren, der er taget af luften. Så vi prøver lige at se her. Vi har A, der ligger længst væk, hvor han væltbar på højre side. Kom ind. Sørg for at holde godt fat i højre line. Så har du et godt højre sving her. Du skal helt over til rød A for at kunne komme rundt. Så har vi et venstre sving her. Så har vi B foran os, hvor vi har E, der står og spærrer. Du må ikke komme for hurtigt igennem. Du skal ned og runde den væltbare E har der, hvid E. Så det er helt ud til blankværket. Skråt op til C. Lad den glide igennem så tæt på stolperne som muligt, så du bare flugter. Så vi skal have et rundt venstre sving her. Og ned og have D, hvid D er lige der. Rød D er længere ude. Rød, over til rød F. Og så få den rundt, så ikke kom for tæt på hvid D. Ud til pælene. Hold balancen i højre line. Rundt om hvid E. Pas på den væltbare. Kig op. Sådan der. Støt i højre line. Vi har et venstre sving igennem F. Ud i højre line igen. Sørg for, at du balancerer den. Runding i venstre hånd. Løsne højre. Kig op, hvor er udgangen. Den er samme sted. Der har vi slut. Fuld power ud og til venstre. Den er svær, fordi det er spørgsmål, om du har mere luft til at køre af. Og det er vigtigt nede ved E og de tre vælbare, der er, at du ikke mister fremdriften i hesten, så tager du, kommer du til at tage dem, fordi du har ikke nok luft til at holde poweren i dem. Så det er vigtigt, at du har energien til at køre den her.